statistik, give anden test, hvor vi tester for afhængighed, det vil jeg give et eksempel på. Og det her eksempel det går ud på, at vi har spurgt 100 mennesker om 2 ting, og det er, om de er blevet vaccineret for influenza, og om de har været forkølet hen over vinteren. Og det her, det er så udfaldende af det. Og vores nulhypotese, det er, at det er ligegyldigt, om man er vaccineret eller ej. Og det, man skal starte med, det er at finde de forventede værdier. Og hvis man for eksempel skal starte med at finde de forventede værdier for dem, der er blevet vaccineret og har været forkølet, så tager man den samlede værdi af alle dem, eller den samlede sum af alle dem, der har været forkølet, som er 40. Det deler man så med dem alle, som er 100. Og så ganger man det med det samlede antal, som er vaccineret. Og det giver altså så en forventet værdi, som er 8. Og det samme, det gør man altså så i resten af fælderne. Og så får vi de her forventede værdier. Og de forventede værdier, det er de værdier, der skal være for, at vi kan sige, at vi ikke skal forkaste vores nulhypotese. Og så nu, der skal man finde de teststørrelsen. Ja, og teststørrelsen, den finder man ved, at man siger, de observerede minus de forventede, sat i anden del med de forventede. Ja. Og det kan vi så lige vise i rent praksis, hvordan man gør. For eksempel, hvis vi skal finde en teststørrelse for dem, der ikke er vaccineret og har været forkølet, så tager vi de observerede, som er de 35, minus af dem med de forventede, som er 32. Sætter det i anden, hvor vores teststørrelse bliver positiv, og dividerer dem med de forventede, som er 32. Så får vi så en teststørrelse på 0,28. Og den her teststørrelse, den finder man så for hver af de her felter, lægger dem sammen, og samlet for hele den her eksempel, så har man en teststørrelse på 2,19. Og hvis den her teststørrelse den bliver over den kritiske værdi, så er det, at vi forkaster vores nulhypotese. Ja, og jo lavere teststørrelsen er, jo tættere er vores observerede værdier på de forventede værdier. Okay. Jeg vil gerne vise et eksempel på en Kian Goodness of Fit test, hvor at opgaven den lyder, at for en bestemt storprocent af legetøjsbolde, der gælder, at diameteren er enten mindre end 20 cm, mellem 20-22 cm eller over 22 cm. Og så har vi fået de forventede værdier, som er angivet i procent, hvor vi har 10%, 85% og 5%. Og så er der en forsendelse af 200 legetøjsbolde, hvor diameteren for de her legetøjsbolde, de gælder, at der er 28 stykker, som er mindre end 20, 160 stykker, som er mellem 20 til 22, og 12 stykker, der er over 22 cm, og det er altså vores observerede værdier. Og så har vi vores nulhypotese, som lyder, forsendelsen stammer fra storprocenten, altså forsendelsen af de 200 legetøjsbolde. Og jeg vil så gerne vise, hvordan man beregner de forventede værdier, som vi har i procent, og det er under den forudsætning, at nulhypotesen den er sand. Og det gør vi ved, at vi tager 0,10 gange 200, da der er 200 legetøjsbolde i alt, som er 20. Og så tager vi 0,75 gange 200, som er 170. Og 0,05 gange 200, som er 10. Så det vil sige, at vi har bestemt vores forventede værdier til at være 20 her, 170 og 10. Ja, og så vil vi gerne bestemme teststørrelsen, og det gør vi ved at tage de observerede værdier fra de forventede værdier, som er i anden, for at key bliver positivt, over de forventede værdier. Og vi har så de observerede værdier her. Jeg viser lige et eksempel på, hvordan man finder den. Der har vi 28 minus 20, sat i anden, over 20. Og sådan fortsætter man også bare med den sidste. Og så har jeg så bestemt teststørrelsen til at være 4,19. Og derudfra kan man så ud fra et signifikantsniveau på 5% enten forkaste eller ikke forkaste, om forsendelsen stammer fra storprocenten.